her der har vi Preben og Lars. Preben, det er Lars' far, og de befinder sig begge to i socialgruppe 5. Så det vil altså sige, at Lars han har social arv fra Preben. Ja. Lars han vil med tiden bevæge sig op ad den sociale rangstige og overhale sin far nede i socialgruppe 5. Derved så bryder han et mønster, og på den måde så bliver han det, vi kalder en mønsterbryder. Og så samtidig med, at han gør det, så er der også tale om social mobilitet, som er evnen til at bevæge sig fra en socialgruppe til en anden socialgruppe. Lars' oprindelse socialgruppe er derfor gruppe 5, og socialgruppedestinationen er socialgruppe 1, når han senere bliver salgsdirektør i Jysk. Herved forstås det, at Lars nu har mindst 51 underordnede, eller at han har en akademisk uddannelse. Set udefra har Lars nu gennemgået en udvikling sammenlignet med hans far. Han befinder sig i en højere socialgruppe, og der er derfor tale om generationsmobilitet. Før Lars blev salgsdirektør i Jysk, var han sælger. Denne udvikling beskrives som karrieremobilitet, altså mobilitet mellem de enkelte jobs. Som salgsdirektør træffer Lars for nogle mennesker ulogiske beslutninger, og han handler også på en meget anderledes måde. Og det skyldes, at han i sit tidligere liv har draget sig erfaringer og oplevelser. Også det, som vi kalder habitus. Lars har en række velfærdsbehov. Man taler om at have, hvilket blandt andet er boligforhold og helbred. Hans leveforhold bliver derfor bedre i takt med, at han stiger på den sociale rangstige. Hans helbred bliver bedre, eftersom sygdom, rygning og druk er mere hyppigt i de lavere sociale lag. Samtidig får han råd til en bedre bolig, bil osv. At elske. Sociale relationer og indflydelse. Selvom Lars i sin ungdom befinder sig i de lavere sociale lag uden stor økonomisk kapital, er han i stand til at veksle sin sociale kapital til kulturel kapital, med andre ord uddannelse. Hans sociale relationer bliver altså en væsentlig faktor for hans udvikling igennem de sociale lag. Samtidig får han mere indflydelse. At være, sociale relationer, indflydelse og arbejdsmiljø. Dette handler om Lars' forhold til det omgivende samfund. Et behov for personlig udvikling, muligheden for at være kreativ og få anerkendelse, blandt andet igennem medlemskab af foreninger og lignende. Der findes 3 livsformer. Den selvstændige, lønmodtager og karrierelivsformen. Lars har ikke noget imod at arbejde ud over sine oprindelige antal timer. Han gør, hvad der er nødvendigt, frem for at forholde sig til uret. Disse træk gør, at han rummer den selvstændige livsform. Samtidig kan han ikke forestille sig en tilværelse uden sit arbejde, og han arbejder gerne så meget som muligt for at fremme sin karriere, position og status. Det bliver nu klart, at han ikke rummer blot én livsform, men flere. Lars er altså en kombination af de 3 livsformer. Ifølge Bourdieu findes der en række akkumulationsfelter, med andre ord samfundsfelter. Lars befinder sig konstant i forskellige felter, f.eks. når han er på arbejde, handler ind som en forbruger eller bare er derhjemme. Hvert af disse felter har en doxa, med andre ord et fælles regelsæt. Ligeledes er der inden for disse felter en illusio, altså en fælles forståelse. Fælles for disse er, at habitus er med til at afgøre, hvorvidt man passer og ønsker at passe ind i det enkelte felt.